bruge nogle flere stemmer. Der må der være nogle arbejdere, man kan diskutere topskat med. Er der en arbejder til stede? Nej, det er sundt. Goddag. Synes de ikke, det er en god idé at hæve grænsen for topskat? Ja, de er kloge. Jamen, hvis de nu fik mere i løn, så de skulle betale topskat, ville de så ikke synes, det var en god idé at hæve topskatloftet? Nej, jeg vil hellere have en tur. Nu ved jeg, hvor vi er. Vi er i Vendsyssel. We are in French Syssel. Jo, men som udenrigsminister, as minister without rice, hvor man ved, hvor man er. Man shall have to know where we are. Nå, jeg har anden tid til at snakke med jer, men jeg er nødt til at skal ud og klippe med græs, så de der krolfer, de kan finde det skåler. Kugler? Hvem kan ikke finde sine kugler? Vendsyssel? Jamen, det er det der Marianne Hjelved, hun er valgt ind, ikke? Jamen Marianne, hvad laver du ind på den kæphest? Jo, ser du, den fik jeg, da jeg fyldte 60, og så var den ved at være lidt slidt, så jeg har lige været heroppe i siden af at få den repareret. Men jeg siger jer, at I skulle få jer sådan en, man bliver ret for gammel til at få noget. Jamen Marianne, hvad skal du med den tequila? Det har jeg lovet Karl Peter ikke at sige til nogen. Men hvad skal vi så gøre? Skal vi sende vores udkantsminister Carsten Hansen herop? Tror I det går? Han drøjer jo lidt med at holde fingeren fra damerne. Men det er de jo vant til heroppe. Det er jo heroppe Frank Jensen kommer fra. Og jeg kan godt sige, at jeg er ret rød i ørerne efter vores sidste julefrokost. Jeg skulle lige give den her for Marianne. Værsgo. Det er grønkøller. Og så I selv have en kugle.